Hej, jeg hedder Lene, og jeg kommer fra Stoffersy i Skanderborg. Jeg skal til at sætte knapper i mine bukser, jeg lige har syet, og det skal være en patentknap. Og hvad er det nu en patentknap, det er? Det er de her knapper, som ofte sidder i arbejdstøj og cowboytøj, som man ikke kan sy i, men man slår i med en hammer. Bagsiden er sådan en lille søm, lidt lille tegnestift-agtig, der sidder som bagside, som skal slås sammen her med patentknappen. Og det vil jeg lige vise jer, hvordan man gør. Jeg skal lige have markeret op, hvor min patentknap skal sidde. Og der bruger jeg simpelthen denne her syl, så jeg ligesom får lavet et hul, hvor patentknappen skal ned igennem. Og jeg placerer den her i mit knaphul, og jeg placerer den helt ude i starten af knaphullet, sådan at min buks ikke kommer til at vride over. Så jeg er sikker på, at min gylp ligger og flugter godt hernede af, og så helt over med sylen. Og så borer jeg simpelthen lige et hul hernede igennem, så den her sylen kommer hele vejen igennem. Så tager jeg det lille søm her fra bagsiden, og det skal jeg så placere ind i det hul. Så den kommer herind igennem. Sådan her, så har jeg fået trykket sømmet hele vejen igennem, og den sidder ind her fra bagsiden. Så skal jeg tage min patentknap og lægge den her ned på et hårdt underlag. Her er det sådan et stykke asketræ. Det kan være et spækbræt. Og så placerer jeg sømmet hernede i knappen. Sådan her. Og så slår jeg her med min helt almindelige hammer. Sådan her. Til det hele sidder fuldstændig tæt. Og så sidder knappen fast herpå. Så på den måde slår jeg patentknappen i. Altså vigtigt at lægge knappen herned imod. Man må ikke slå på knappens side. Trykker tegnestiften ned i knappen, og så slår den fast med hammeren. Og så sidder knappen her. Sådan her. Hvis det nu er, at det er i en situation, hvor knappen er faldet af, for eksempel et par gode gamle cowboybukser, dem tror jeg, vi har alle sammen, og der kan det godt arbejde sig igennem. Det her, det er sådan nogle cowboystof med stræk i, så der har knappen simpelthen arbejdet sig ud igennem den, der er sat i fra fabrikkens side. Men jeg vil gerne have en patentknap i her igen. Så kan jeg gøre det, at jeg lige stryger sådan en powerdot. Powerdot er sådan et meget fast materiale. Det er en type fliseline, men er sådan helt glasfiberagtigt, så det er meget fast. Og den stryger jeg simpelthen her på bagsiden, så jeg ligesom danner et nyt stykke stof. Og den skal lige have lidt varme her. Den får lige en 10-12 sekunder med et tryk. Altså jeg står og presser hårdt ned her. Der er ikke nogen damp. Man indstiller selvfølgelig varmen efter, hvad ens tøj kan tåle. Men tryk og tid er godt. Sådan her. Så nu har jeg denne her powerdot på, og nu er der altså ikke noget, der kan overhovedet give sig her. Og jeg har ligesom dannet et nyt stykke stof, hvor hullet var. Hvis det er noget meget løst vævet, så kunne jeg godt finde på her at sy med min symaskine henover eller i hånden, ligesom for at stoppe det her. Og ellers så er processen den samme nu, at jeg går ind og laver hullet til bagsiden af patentknappen. Sådan. Og så slår den nye knap på. Men på den her måde har jeg dannet et nyt stykke stof på bagsiden til min nye patentknap. Sådan her. Så har jeg fået genetableret mine gode cowboybukser, og de kan bruges igen. Patentknapperne findes i lidt forskellige størrelser.
og lidt sådan modemæssigt forskellige udseende, om de skal være med tekst på. Det er der sådan lidt klassisk over patentknapper, eller helt glatte. Så du kan sagtens sætte knapper i, også selvom du ikke kan sy. Du skal bare have fat i hammeren. God fornøjelse.